også meget vild. Lidt vild. Ej, se nu mit sultantøj med græs. Det var faktisk der med en hingst. En araberhingst. Det var en araberhingst. Men ved I hvad? Min mor sagde altid, sultaninden, op på hesten igen. Op på hesten igen. Så tager vi lige vores ridehjelm på igen. Også jeres, vi skal også lige sammen med dem. Og så sætter vi ud af fast. Ridehjelm på igen. Ja. Og så tjekker vi den side af vagten der. Kok, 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 kok. Hold rigtig, rigtig godt fast i vagten. Og benet op over. Den har spist en masse, se hvor tyk der. Og så klapper vi lige hesten. Og så siger den. Kan I sige lige sådan en hest? Så, nu er den vist klar. Kom, vi rider afsted. Kom så, sorte og silver. Sæt dig på hesten, vi rider i vesten. Kom, så rider vi fremad i galop. Hold fast i min manke, nu skal vi ride ranke. Vi rider hele dagen til vi siger stop. Nej, sultan dog. Det er en meget, meget vild hest. Og ved du hvad, der er regnorm hernede? Det er godt nok. Er der regnorme? Nej. Væk med den. Ej, der sidder en regnorm der også lige her. Nej. Nej. Hen til slangen. Jeg er ked af at sige det, der sidder nede og kom lige her. Nej. Nej. Hen til slangen. Værsgo. Nu trænger jeg altså lige til noget mad. Kan vi ikke ride hjem til sultanens palads igen? Jo, god idé. Lad os gøre det. På med ridehjelmen. Ja, op med ridehjelmen. Ja. Men skal jeg sikkerhed i orden? Og vi tjekker lige. Spænder vi lige spænder. Nu må vi hellere holde ordentligt fast. Op med benet. Op over ryggen. Og så klapper vi lige hesten. Og jeg siger den. Så, nu er den her. Og den er hurtigt hjem. Den vagten er rigtig hurtigt hjem. Afsted. Sæt dig på hesten, vi rider i vesten. Kom, så rider vi fremad i galop. Hold fast i min manke, nu skal vi ride ranke. Vi rider hele dagen til du siger stop. Endelig noget mad. Ja, Snart et bad. ja, ved I hvad? Nu sætter vi os ned. Kom og sæt jer ned. Kom og sæt jer her engang. Hvis I kommer herom og sidder herom, kan I det? Så vi ligesom kan se. Ja, hvis I kommer herover, ikke? Kom herover. Så er det rigtig hyggeligt. Ja, lige her, ikke? Kan I være her omkring? I kan lige give jeres hest lidt græs, for den er sikkert også sulten, ligesom mig. I kan ikke lige give den lidt græs. Ja, hesten. Skål, hest. Skal jeg bare spille tromme? Nu har jeg noget græs.